der skulle en på, eller bare så? Det er det tak. Så er lige oppe uden træsko, hvor du lige giver det. Nå, det kan ødelægge noget. Ja. Hvor lang tid er der imellem snart? Jeg holder lige et par minutter. Nå, lyset tændt. Klippet før? Jeg har klippet en gang før. Du har misset et klip. Hvad? Du har misset et klip. Det var ikke så langt fra starten. Okay. Nå, det sker jo. Nu skal vi hen nu. Og så over til at ned igennem Rude. Der skal vi lige... Det er bare ned over landvejen igen, og så ned mod Bisserup igen. Okay. Ja, fordi så når vi skal over det 4, så skal vi lige finde ud af den korte vej der, men jeg tror, vi skal så op igennem. tror jeg, hvor 4'eren, den er helt derovre. Ja, så skal vi op igennem Skarpstrup igen, ja. Ja, jeg føler så den jeg tror måske kliptangen var et sted her omkring, eller sådan noget. Så skal du nok klippe den samme tang en gang til. Men du kan desværre ikke nå at smide den på plads. Så det skete også sidst nu. Ja. Man skal være vågen. Igen. Ja, igen. Det var da dejligt at se dig her. Jeg siger 47 nu. Jamen det er sikkert helt fint. Det synes jeg lyder som en rigtig god tid. Ups, den var der. Tak for det. Vi den er igennem nummer 4. Det er bare lige ud her.
150. Ja, ja. Der er ikke så meget i den. Jeg tror ikke, der er nogen, der har prøvet at skrue justeret skruen. Ah, okay. Nå, det er meget godt, tror jeg. Det vil du gerne have den Det på? så jeg har fået ret den der. Nej. Nej.